Hej, drenge og piger. Velkommen tilbage til Super Mario Wii U, of course. Lad os se. Lad os tage sådan en her. Just in case. Jeg ved faktisk ikke engang, om det er en slags boss, eller hvad. Hey. Woo, I'm dying. That was so cheap. Wow. That is baloney. Right there. Boop. Boop. Woo. Whoa, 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 Mario. Whoa! No, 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 no! Ooh. There, get that out of here. Woo! Bum, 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 bum. Wait for it. Now! Ooh, a lot of money. What the? Ooh. And ooh, buddy. Okay. Oh. Well, I. Oh, det er fordi, jeg vil have den der. Oh my god. Shock to me. Here we go. Okay. Det skal nok blive svært, den her bane. Ja, det var ren held, ikke en ski andet. En jesp. Please, pop. Come on. There we go. Oh, what? Yes, please. I will take the money, buddy. Whoa. Come on. Nope. Get out of here, boy. Come on. Come on. Come. There we go. Hehehehe.
Now I can destroy you. See, now I cannot do it. Woo! Whoa, holy my own. Can I do it now? No. I will destroy you. See. Where is Wager? Ooh. Okay. Oh man. Ooh. Ah, let's get into the pyramid. Now. Woo! Exa Woody! Woo! Ooh. Na. No. Yes. Whoa! Jeg tror ikke, jeg var så tæt på, men det var jeg så åbenbart. Come on, Mario. Get him! Oh, okay. Så dem kan jeg så ikke hoppe på. Okay. Det er okay. Alrighty then. Baloney. Come on. No. Ikke nu. Oh, no. And yes. Yeah. Oh, yes. Så skal vi få den på, hvordan jeg kan destroy him. Hvor irriterende er det her. Why is it? Okay. Here? Yeah, I'm definitely gonna not get it. So, nope. Woo! Die. Woo. Come on. Up better. Ooh. Oh my god, it's gonna be freaking hard. Shocked me. Wow. This is hard. Wow. Okay. Så jeg må helst ikke blive ramt af noget som helst, så hvis jeg skal overleve det chokken der. No.
How am I supposed to do this? Let me try it. Okay. Ist nicht halt euer. Now. Okay, let's wait for him. There. Wow. This is so freaking hard. Ja, jeg kunne godt se det. Det var derfor, jeg sagde, jeg var en lille smule for hurtig. Lad os lige få gjort sådan der. Lad os se, om jeg kan få smadret den store fyr. Ja. Jeg røg lige ud af... Hvad jeg nu røg ud af? Ja, sådan der. Så jeg var ikke hurtig nok til at komme op til ham. Så jeg kunne få ham til det gør ham. Men jeg skidte på det med det. Whoop! Ja. Ja, jeg har ikke rigtig noget her, der hjælper. Jeg har kun den der. Det er, hvad jeg har. Så jeg skal nok have kigget efter noget mere. Problemet er så... Hvis jeg går ud, så... Ja. Så skal jeg til at starte helt forfra. Lad os vente med at tage den der. Til now. Ja. Det var meget dumt gjort. Men jeg vil ikke tage en nemne. Ikke nu. Ikke nu. God. Lige meget videre. Fortsæt. Ja. Min koncentration er fuldstændig ude nu, så... This is so baloney. Wow. This is bad. Kom nu. Mario, what are you fucking doing? Come on! Få ham væk. Wow, det klarer jeg ikke, det her. Stay. Stay. To ting, jeg skal holde øje med. Tre, faktisk. And... Now. Nope. Five more times and that's it. Så er jeg simpelthen lige nødt til lige at sørge for at få den der, så jeg ikke kommer til at hoppe op højst. Og ikke det andet. Ja, jeg tager bare chancen. Nope. Lad os lige få ham væk. There we go. Okay. Nope. Har kom nu! This is so bad. I know. Nope. Oh. Now.
This is so freaking hard. Oh, I am not gonna take it. Så jeg, hvis jeg gør sådan der, og så over her, men fordi der er endnu en derovre også jo. Yeah, I'm gonna check the chance. Okay, få dem af. Få dem af. Okay, ikke det. Come on. Yeah. Jo, come on. Come on. Yeah. Okay. Get down. Come on, Mario. And now. Ooh. Run. Oh, der er en boss, ikke også? Og jeg kan desværre ikke lande på ham. Okay. Wow. Er jeg nødt til at gøre sådan her, eller hvad? What now? Okay. Whoa. Okay. Wow. Okay. Bossen virker ikke til at være så svær igen faktisk. Men det er der, der er pisse svært. I'm gonna stay right here. There we go. Ikke nu. Nu. And now. Yeah. Yep. Ooh. This is so annoying. Whoa. Oh, det var ren held, ikke en skjernet. Kom nu, Mario! Oh. Ikke nu. And now. No, come on. Go. Så hele bunden her vil blive stød faktisk. Så det vil sige, at jeg stort set skal blive der, hvor de her de er. Nå, okay. Okay, så jeg skal holde øje med, hvor han skyder nedad, og når han så rammer gulvene, så spreder den sig. Så det skal jeg også åbenbart holde styr på samtidig. Okay. Wow, this gonna be freaking hard. Ja, det bliver nok en af de mere svære baner, jeg måske kommer igennem. Now.
and try it, but I am not sure about it. Wait for it. Wait. Now. Oh. What the? Why not? Come on, man. Why can I not do it? Oh, hvorfor hopper du ikke? Oh. Wow. Nå. Fri dammes mor. Og så er jeg simpelthen lige nødt til at få skaffet mig noget mere. Af de der. Det kan også være heldig, at jeg kan få det. Spørg også en gang. Kunne jo være. I hvert fald nødt til at gå tilbage for at få det gjort. Jeg var for hurtig den her gang. Nå, skal du pyt nu med det her? Jeg dør alligevel, så... Så det kan være lige meget. Se? Ja, jeg smutter lige tilbage og så lige få kigget på det. Ja, det er jeg bare nødt til. Ja, det er jeg bare nødt til. I'm gonna take this med sammen. Jeg tror ikke, det kommer til at gøre noget forskel. But I'm gonna do it anyway. I have two more times. And that's it. Particularly, så gik jeg stort set ind i en bane, så jeg burde sagtens kunne gå videre herfra. Lad os se, om jeg skal starte helt forfra, eller hvad? Heldigvis ikke. Kan jeg ikke bare gøre sådan her? Ja, det var da meget lettere. I can try it. Jeg skal lige være sikker på, at den er væk fra mig, den der. Det er ikke engang givet, at det vil virke, det her. Nej, det gjorde det ikke. Nå, men så kan jeg... Nej, det kunne jeg ikke få lov til. Nå, sådan det er jo. Fuck. Come on, jump. Oh, okay. Ikke nu. Now. Don't stop. Don't stop. Okay, nu har jeg chancen. Er I klar til at se mig blive
Yes, I am definitely ready. And come on. And whoop. Bam. Du merkst, alle holle Eule. And whoops. Ja, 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 ja. Oh, you fucking got me there. You moron. Yeah, ah. Yeah. Come on, come on, come on. Come on, come on, Mario. Oh, you fucking did it. Oh. Woo, baby. Quite nice. So, det var godt, det er godt nok noget svært, fordi der er en boss der. Og en boss længere op. Huh. Der hedder det godt, hvad jeg skal. Så der kommer til at tage. Op. Desværre et godt stykke tid om at komme tilbage igen, desværre. Yes. Ja. Yeah. Lad mig lige få dem samlet. Mærket. Let's see, maybe I can do it. I don't know. But I'm gonna try. Stjerne til mig. Baba. Udmærket. I'm gonna check the chance. Let me try this again. Oh, nej, det kan jeg så ikke. Ja, no. What? Ja, yeah, lad os do it. Jeg er bedøvende ligeglad. Jeg skal bare have den. Fuldstændig. Get out of here. Snubber lige, hvad der er, jeg kan snuppe. Og så er det fint. Lad os lige smutte herop. Now, get out of here. That's right. Whoa, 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 Mario. There we go. Get out of here. Jeg tror ikke, der er så meget mere her. Wow, wow, wow. Wow, Mario. Bam.
Du merkst? Berge. And now I'm gonna save. And that's it. Og desværre så kommer der til at gå et godt stykke tid. Også afhængig af hvor hurtigt jeg naturligvis er til et. Men det har de nok ikke noget imod. Forhåbentlig da. Men tusind tak fordi I har set med den her gang. Husk at like videoen. Del med venner og familie. Og så vender jeg forhåbentlig tilbage på din skærm. Pas godt på den anden derude til næste gang. Hej med jer. Sørg for lige at ringe med klokken, så I ikke glemmer noget. Hej så længe.